Vi står her i dag, fordi at der er mange patienter, der unødigt bliver kørt til København for at behandle deres akutte blodprop. Andre steder i verden ved man, at det vigtigste er, at det tager kort tid. Her der, har ministeren besluttet, at man gerne må transportere patienter i så lang tid, at det kan gå ud over deres liv. Det synes jeg er helt urimeligt.